For min syge tro, den kunne ikke holde til at være en ressource. Det var en brækket knogle, som ikke skulle have nogen former for overbelastning. Min sidste behandler på Rigshospitalet, hun hed Maja Wienberg. Og hende vil jeg aldrig glemme for alt det gode, som hun gjorde for mig. Og hun forstod det. Troen er en følsom størrelse. Fuld af styrke, fuld af sårbarhed, fuld af mening, fuld af meningsløshed, fuld af fortrøstning, fuld af skuffelser. Og psykiatrien skal selvfølgelig holde øje med religiøse vrangforestillinger. Men der skal trædes varsomt og omsorgsfuldt. At tale med Gud, at være skuffet over Gud, at føle, at Gud har svigtet, det skal en patient kunne sige uden omsvøb, uden at det i sig selv skal tolkes som et symptom. Og så skal troen heller ikke blive gjort til vejen ud af lidelsen i sig selv. Jeg tror, det skal ses som noget, man bærer med sig, som skal beskyttes, som skal lindres gennem terapi, og som skal have plads i de trygge rum, hvor alt kan siges uden fordømmelse. Ligesom jeg tror, det giver mening, at man beder Gud om at være med operationslægen eller bruge kemoterapien, tror jeg også, at det giver mening at bede om, at Gud må gå med i den psykiatriske behandling. I alt fra medicin til terapi, til psykoedukation, til støtte fra pårørende og netværk. Over, under, foran, bagved, indtil han kommer igen og tager det hele væk.